Er du i tvivl om, hvad forskellen på et 7,4 volts, et 9,6 volt og et 11,1 volts batteri er, og hvad du skal vælge dit hardboiled-våben, så skal du se med her. Har man allerede batteri i forvejen, så er det bedste, man kan gøre for at finde ud af, hvilket batteri man skal bruge, bare kigge på sit eksisterende og se, hvad type det er, og hvad spænding det er. Nikkel-metal hydrid-batterierne er en ældre batteriteknologi, som er meget driftssikker og ikke lige så farlig at have med at gøre, hvorimod lithium-polymer eller LiPo-batterierne kan være lidt brandfarlige, hvis ikke man passer på den. Man skal oplade den ordentligt, man skal ikke lade den blive overophedet, og man skal generelt være forsigtig med den. Lithium-batterier har væsentligt større kapacitet, det kan give mere energi ud i øjeblikket, hvilket er derfor, man er begyndt at bruge den i stort set de fleste moderne geværer. Specielt 11,1 volts batteri, det er meget almindeligt for alle geværer, der bruger en eller anden form for ETU, som er altså sådan en elektronisk lille computer, der holder styr på det hele inde i sit gevær. Så den generelle anbefaling herfra er, har du et gammelt gevær, brug et 9,6 volt nikkel-metal hydrid, eller et 7,4 volts LiPo, hvis du gerne vil have lidt mere liv i de gamle gevær. Har du et gevær med en ETU, eller hvor du er sikker på, at det skal bruge 11,1 volt, så skal du selvfølgelig bruge et 11,1 volts batteri, men vær dog forsigtig, og er du i tvivl, så er det altid sikrere at gå med en af de andre to batterityper.